Det er godt, fordi det er meget, meget afgørende. Det er fuldstændig rigtigt, Jesper, at antinomismen, det var opgøret med dem, der gjorde kristendom til pjat. Hvis ikke loven forkyndes, og det er jo det, Kierkegaard gør i kærlighedens gerninger, ikke? Forkyndelse af loven, hvad er det at være menneske? Det er at være forpligtet i forhold til de næste. Det er loven, der forkyndes. Og i kristendommen forkyndes den jo en sådan radikalitet, at muligheden for at rense og frelse sig selv er udelukket. Derfor er der kun én frelse, og det er den Gud selv skænker. Men det er fuldstændig rigtigt, at hvis ikke loven forkyndes, så er der ikke alvor i tilværelsen. Luther er jo altså også i en antinomisme over for blandt andet Agricola, der jo siger på rådhuset med loven. Nej, loven er til for at sætte mennesket i tilværelsen på den plads, hvor livet er virkeligt. Og du har fuldstændig ret i, at alle disse barnerumper, familien Augen, især Margrethe, og også en Eivind Larsen, de havde der i begyndelsen af 60'erne lært noget af tideværv. Der var tideværv på mode, også fordi Løgstrup, som egentlig på en anden måde var en meget hæderlig mand, men også trak dem ind i noget pjat. Der var der et forsøg på at gøre tideværv til pjat. Og det er det, det er den kamp, der står i 60'erne. Og der er det klart, at jeg, der jo altså fastholder lov og evangelium, jeg bliver jo af Margrethe Auken og Eivind Larsen og hele informationsklikken gjort til den store forbryder, som jo altså er indremissionsk og andet. Fordi de ganske bevidst bryder det evangeliske lutherske, som gør kristendommen til alvor og sætter mennesket på plads i en tilværelse, der er alvor. Så jeg giver dig ganske ret. Antinomisme er en ophævelse af kristendommen. Og det var antinomismen, der formodentlig i meget nær forbindelse med hele 68-bevægelsen, bryder igennem i retning af, at alt, at det var det. Johannes Lauritzen siger ikke jer noget. Han var en utrolig festlig fyr, men han bidrog også meget til at gøre alting til pjat, fordi han jo netop, kristendom, det var et spørgsmål om rødvin og øl. Og det var udmærket at drikke rødvin og også at drikke øl og spise bøf. Men altså, det blev til det hele, hvor der ikke længere var noget, der var alvor. Det var det, som jo altså familien Augen og den antinomisme, de repræsenterede, overtog. Og der var det virkelig opgaven så i 60'erne og 70'erne at forkynde loven. Og det var da også det, vi gjorde, og det heldigvis lykkedes. Det var fastholdt tideværv som et evangelisk luthersk sted og ikke et sådan, skal vi sige, modernistisk frigørelsessted, sådan som de, der kom på sovemødet eller på tideværvet i midten af 60'erne, Auken og kompagni, de prøvede på. Så vil jeg sige, Lars, det er da fuldstændig rigtigt. Jesper og jeg gik i 2001 i Folketinget, fordi vi virkelig synes, det var afgørende nødvendigt, at der blev sagt nej til den indvandring, der er i færd med at slå Danmark i stykker. Danmark er en nation med et folk, beboet af et folk. Det, der skete med den katastrofale udlændingelov, der blev vedtaget den 3. juni 1983, og som har Hans Gammeltoft Hansen som sin årsag, det var jo, at Danmark blev slået stykker som nationalstat og lagt op til at være et indvandrerland. Og det samtidig med, at dels folkevandringen på grund af afkolonialiseringen tager vældig fart, og nu, som vi ser, striden i Østen, som jo vidner alt om, hvordan islam er i stand til at grundlægge et samfund, fører til total kaos, og derfor en flygtningestrøm, som igen betyder, at Danmarks mulighed for at overleve som nation er utrolig svækket og truet. Så jeg vil sige, at lige så nødvendigt det var, og jeg har jo sagt i min indledning, jeg synes virkelig, det var nødvendigt, på samme måde som det var nødvendigt, at min far i 1944 går ind i modstandsbevægelsen. Sådan var det nødvendigt, at Jesper og jeg i 2001 gik i Folketinget, fordi det var der, tingene kunne ændres. Og vi bildte os i begyndelsen også ind, at vi fik dem ændret. Jeg var indfødsretsordfører, og jeg tør da sige, at der blev ændret på indfødsretstildelinger. Og Jesper var jo altså også med i integrationsudvalget, og vi fik jo lavet nogle ting.
Men jeg må jo også indrømme, de radikale sidder jo stadig som dem, der bestemmer. Og hvor de radikale bestemmer, der er Danmark prisgivet. Det her, det er lige præcis 100 år siden, Danmark fik sin første radikale regering, det var 1913. Siden har de arbejdet på, vil jeg sige, at ødelægge landet. Og det, der skete jo i 1940, 9. april, det var jo simpelthen konsekvensen af P. Munchs forståelse af udenrigspolitik og af Danmark. Så jeg vil sige, at jeg synes, det var nødvendigt, og jeg synes, at Jesper og jeg gjorde et hæderligt arbejde, selvom vi selvfølgelig var politisk naive og nemmere at trække om ved næsen af dem, der ville det. Men jeg må da sige, at det systemskifte, jeg priste, og hvor jeg især jo priste Pia Kjærsgaard, som jo virkelig også har gjort en indsats af betydning, og priste Lars, ja, Anders Fogh Rasmussen, det var jo altså nok lidt naivt, det må jeg sige. Det viser sig jo altså, at politikere, de har jo ikke stor anden interesse end deres personlige karriere. Og når Anders Fogh kunne blive NATO-generalsekretær, til med i et NATO, der ikke længere er et forsvarsforbund, men et missionsselskab for menneskerettighederne, så må man jo sige, at så, ja, så bliver man noget skuffet, og jeg vil da sige, altså jeg kan ikke se anden politisk mulighed end Dansk Folkeparti, men jeg ville jo altså ønske, at de i lidt højere grad virkelig stod fast på det, som var årsagen til, at Jesper og jeg gik i Folketinget forsøget på virkelig at forsvare Danmark som nation. Det var der, hvor Anders Fogh jo jublede over, at hans søn havde gavnet fremskridtet så meget, at nu var han blevet amerikansk statsborger. Du ved, den forståelse, hvor han siger, og siger som sit princip næsten, at han har bevæget sig fra det lokale til det globale. Større foragt for det, vi troede, der var udgangspunktet, nemlig det nationale, at en dansk statsminister har Danmark som sin opgave. Det kunne man jo ikke finde. Og jeg må indrømme, at det fik nogle skæld til at falde fra mine øjne, på samme måde, som jeg vil sige. Hvad nu Margrethe Vestager, hvad der har? Præstedatteren fra Ølgod, den radikale minister, som skulle være den, der stod for Danmarks interesser. Hvad er hun nu? Hun har en eneste ambition i retning af at blive europæt. Det er dybt tragisk, og jeg synes altså, der er virkelig grund til, at de unge mennesker begynder at reagere, og det glæder mig, at det også ser ud til, at de gør det. Nu vil jeg lade islam ligge. Det behøver vi ikke i denne her sammenhæng at beskæftige os med. Men vi har jo haft mange andre end kristne i det danske samfund gennem flere hundrede år. Og hvordan, om man så må sige, hvordan passer de ind i din forståelse af, at det at være dansk, det er det samme som at være kristen? Eller man kan måske sætte det på spidsen. Man kan ikke være dansk uden at være kristen. Jamen, jeg har jo ikke sagt, Bent, at man ikke kan være dansk uden at være kristen. Det er da ikke sådan, at kristendommen kun kan tillade danskere. At være dansk, det er at være bundet til sit land. Danskhed, det er noget, der udspringer af, at du er født i et folk. Du tilhører en kultur, et sprog, som er den, dine forældre eller du selv så er vokset op i. Men det betyder da ikke, at andre ikke også kan komme ind i landet, hvis de viser vilje til at respektere det og blive en del af dette folk. Så der vil jeg ikke sige, at der overhovedet efter min mening er noget problem. Problemet er jo selvfølgelig i dag, at der kommer folk hertil, som har en ganske bestemt, for det første religion, som gør, at de overhovedet ikke respekterer, hvordan danskerne lever, fordi kristendommen sætter vores tilværelse. Og som samtidig jo altså derfor siger, at vi er ugudelige og bør i virkeligheden aflives, fordi vi altså er en krænkelse af sandheden. Så problemet er selvfølgelig et islam, der er umuligt overhovedet at få integreret i Danmark.